Godt, god. Godt, det har jeg fået fat på, Jette Torp, og velkommen til dig. Tak skal du have. Og Jette, du har jo CD aktuelt med din nyeste CD, som du lige lavede her i 2011. Kan du fortælle lidt om den? Ja, jeg har jo lavet en CD, hvor jeg har indspillet Carpenters nummer. Carpenters, de var jo en søskende duo, der lavede så mange hits der tilbage i 70'erne. Og dem kastede jeg mig over og indspillede sammen med et dejligt orkester. Ja. Og CD'en hedder så Close to You. Hvorfor den titel? Ved du hvad, Close to You er det nummer, jeg først selv kommer i tanke om med Carpenters. Og så synes jeg på en eller anden måde også, at deres musik er så meget, kommer tæt på. Og det vil jeg også gerne, så derfor så synes jeg, at jeg vil kalde CD'en Close to You, tæt på dig. Men hvorfor kastede du dig over det her projekt? Sidste gang du lavede en CD, det var jo på dansk med mikrofonsalinde, hvor du også selv var med til at lave sang. Ja. Den her gang har du slet ikke lavet. Nej, jeg har ikke skrevet ét ord eller sådan, og du er fuldstændig ret. Hvorfor nu det? Men Thomas, sådan er jeg lidt. Jeg skifter lidt. Så laver jeg det ene, så laver jeg det andet. Jeg spillede også teater sidste år, og spillede Judy Garland. Og nu skal jeg på nytårsturné med R&D her lige om lidt. Så jeg er nok bare sådan en, der laver lidt mange forskellige ting. Og jeg havde sådan lyst til at indspille og synge den musik. Hvem bliver det, at skulle være sammen med Randidi? Det bliver garanteret super fedt. Jeg glæder mig meget. Han er jo en vidunderlig sanger, og han virker til at være utrolig dejlig og varmt menneske. Så jeg tror, vi får det rigtig fedt. Du har jo ikke den første herre, du laver et samarbejde med. Du har jo også lavet et samarbejde med Dario på et tidspunkt. Ja, det har jeg. Dejlig Dario. Jamen, jeg har jo arbejdet sammen med rigtig mange fantastiske mennesker. Dario og jeg, vi var på turné sammen for nogle år siden. Og en lille sjov historie, kan vi nå det? Vi skulle køre og finde et sted, vi skulle spille, og vi kunne ikke finde. Og så på et tidspunkt, så siger jeg til Dario, ved du hvad, han sad herovre ved til højre for mig, det var mig, der kørte. Så siger jeg, Dario, nu holder jeg lige ind, og så ruller du lige ned, og så spørger du lige, der kom sådan en ældre ægte par gårde, så spørger du lige dem. Så holder vi ind, og så ruller Dario ned, og så når han bare lige at sige undskyld, og så kigger de ind på ham. Og så bliver de sådan helt pap. Nej, siger de jo. Der har han taget sådan lidt, nå, hvornår kan jeg komme til at spørge om det, jeg vil? Og så siger den ene af dem lige pludselig, er det ikke Otto Brandenborg? så grinte vi lidt, og så spurgte han om de vidste, hvor det var, vi skulle være henne. Og det vidste de så. Men den har vi grint meget af. Er det ikke Otto Brandenborg? Nej, det er der jo. Men den valg, du nok har haft mest samarbejde med, han er også med på din nye plade. Ja, det er Claus, du tænkte nu. Ja. Det må man sige. Vi har efterhånden, selvom vi ikke har kendt hinanden i 1000 år, vi har kendt hinanden i 7 år, tror jeg. Så har vi nået at lave rigtig meget sammen. Fire var jeg til ude i Tivoli, og han var faktisk også involveret i mikrofonsangeren. Det var ham, der fandt på det der med ledningerne, med ledningskjulen. Og så er han nemlig i den grad med på Close to You CD og med ude at spille. Det må også være fedt, at man kan dele sin musikalitet med en anden. Jamen, det er også dejligt. Det er det helt sikkert. En gang imellem, så tror jeg da også godt, vi synes, det er fint nok at have hver vores. Og på den måde lige til at få hver vores arbejde, så kan man jo også komme hjem og sige, nej, nu skal du høre, hvad jeg opgiver i dag. Men det er helt sikkert rigtig, rigtig fedt. Ja. Nu ved jeg faktisk noget, som du måske ikke ved, jeg ved. Nå! Jeg ved faktisk, at du her i jul var over i Forsjælland, eller du mødte min venner derovre. Ja, hvor var det nu, det var? Hvor var jeg henne? Det kan jeg ikke huske. Jeg ved bare, at du fik talt billede sammen med Jimmy, som kender. Ja, det er da rigtigt. Det er da rigtigt. Hvor fint var det nu henne? Det kan jeg lige pludselig ikke komme i tanke om, men det har... Jo, det ved jeg godt. Det var i City 2, okay. Det der store indkøbscenter ude i Tostrup, hvor Claus og jeg spillede nogle julesange. Okay. Der fik jeg nemlig taget billeder sammen med ham. Ja. Og han sagde nemlig også, at han kendte dig. Yes, rigtigt. Verden er lille. Ja. Hvad er det at være gift sammen med Claus? Fordi I blev gift for nogle år siden. Hvor lang tid har vi? Jamen, for filen, Claus, han er, du kender ham jo også. Du har jo haft det her flere gange. Han er jo en sjov mand, og han er sådan en, der får de mest krøllede idéer op i sit hoved. Og det er faktisk rigtig fedt at bo sammen med en, der kan få sådan nogle krøllede idéer, fordi sådan en er jeg ikke. Jeg er mere sådan en, jeg er mere sådan en, der siger, nu skal vi lige have styr på det og det og det, eller vi skal lige rydde op, eller så kan vi lige gøre sådan, hvor han går sådan mere og tænker sådan lidt mere, hvordan kunne man lige finde på noget, der var helt nyt og original. Så det er jo faktisk en rigtig fin match.
Nu er det noget med, at I faktisk ikke er helt færdige med Close to You-turnéen. God kaffe. Sorry. Afbryder jeg lige. Nej, det er rigtigt. Den fortsætter jo her i den grad i år. Vi skal lave lidt her i foråret, og så skal vi ud og spille en stor turné til efteråret, hvor vi starter over i København og har premiere, og så skal vi rundt i hele landet med kæmpe orkester, og jeg skal komme efter dig. Det er en god kaffe, og jeg ved jo noget om kaffe, Thomas. Okay. Jeg ved ikke, om du ved. Nej. Men jeg er sådan en kaffenørd. Okay. Jeg har lige ristet min egen kaffebønner i dag, for eksempel. Okay. Ja, ude i terrassen. Ja. Men hvad skal din næste CD så være? Skal det være en med selvskrevne sange, eller skal det også være sådan noget, hvor du stjæler fra andre? Men hvor er det simpelthen godt lige her, hvor vi kommer ind i det nye år, at der er en, der tør spørge mig om det. Og siger, hvad så Jette, hvad så? Skal du lave noget nyt? Det er rigtig godt, fordi så det tvinger mig til at tænke mig om, hvad er nu det næste, jeg skal lave? Og ved du hvad, det kan faktisk godt være, at jeg skulle inden længe, sætte en periode af, hvor jeg sætter mig med en guitar og med en klaver, og så skriver nogle sange til. Det tror jeg faktisk gerne, jeg vil lide. Tak fordi du lige opfordrede mig. Tænk på. Ja. Så kom jeg i gang med det nye år. Ja. Kunne du så også godt tænke dig, at det samarbejde måske blev sammen med Claus? Ja, det kunne jeg. Men han er jo... Hold nu op. Jeg skulle lige så lærke den lille stykke der. Det kunne det sagtens være, men han er også i gang med sine egne ting og laver alt muligt. Så lige det der med at skrive sammen, det er jo sådan en lidt en solo-proces. Hvis man gerne vil lave sin egen sang, så skal man jo lave den selv. Men jeg ved bare, at Claus lavede et par numre til mikrofonføringen. Ja, det er rigtigt. Han skrev teksten til den, jeg synger med Dario. Giv mig det hele igen. Lavede han flere? Ja, men så producerede han nogle numre, ja, men jeg tror nok, at det var den, ja, han ligesom... Ej, det er rigtigt, han var med til at skrive det nummer, der hed Himlen, fordi det rent faktisk var den sang, som vi brugte, da vi skulle invitere til bryllup. Nå. Ja, du har fuldstændig ret. Normalt så har du jo fuldstændig research på plads. Ja. Så jeg kunne godt forestille mig, at han skulle blandes ind igen i et pladeprojekt. Jeg tror ikke, han kan blandes ud. Nej, det tror jeg ikke, det kan gøre. Men kunne man så forestille sig, at det næste plade måske blev en dobbeltplade, hvor du blandede nogle af de gamle ting og nogle af de måske nogle nye ting? Jeg skal lige skrive ned her. Du går jo med rigtig mange fine idéer. Det var også meget god idé. Ja. Det er jo faktisk aldrig lavet. Jeg tror, at du lavede en dobbeltplade. Du lavede en dobbeltplade. Jeg har lavet sådan en, hvor der er en DVD med, og så en opsamlet CD. Men jeg har ikke lavet en dobbelt. Nej. Så det kunne også godt være det. Jamen det kommer jeg lige skal huske at ringe til dig, når jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg lige skal. Så kan du lige komme med nogle gode idéer. Men hvad går det så for? Du har prøvet at spille Judy Garland, du har prøvet at spille Carpenters, Karen Carpenters her i det seneste show. Har du så en drøm om måske at blive en form for skuespiller? Altså jeg vil sige på den måde, at spille det der Judy Garland stykke, det var fantastisk. Og noget af det, der var fantastisk, ved du hvad det var? Det var egentlig at få lov at være rigtig grim og dum op på en scene. Og jeg kastede med ting, og jeg råbte, og på den måde så brugte jeg sådan lige endnu flere sider af mig selv, end jeg måske normalt gør, når jeg står og er sød og pæn på en scene. Så det kunne jeg rigtig godt tænke mig at gøre igen. Tror jeg også, jeg kommer til. De sidste to ting, du har spillet sådan teatermæssigt, det har været døde personer, det har været Carpenters-pigen der, det har været helt den anden. Og Judy, ja, som også er død, ja. Hvad bliver det næste? Ja, hvad bliver det næste? Det er lidt levende person, du bliver der. Ja, det kan man tydeligt. Det er jo bare tit sådan, at de der historier, lidt tragiske historier, som både Karen Carpenter og Judy Garland jo er, det er jo også dem, der er mest, hvad kan man sige, kød på måske, fordi det er jo ikke sådan et leverpostejliv, som de fleste af os måske ellers lever. Det er altså et liv, der har, hvor de er mere ude på kanten af os. Og det kan man jo godt lide at se også på film og teater. Så kan man godt lide at høre den slags historie. Ja. Så jeg ved ikke lige hvem. Jeg har ikke lige nogen bestemte tankerne. Det kunne jo også være, at det var en person, der slet ikke fandtes, man skulle spille den. Ligesom Claus han opfandt Claus Vonderhys. Ja, ligesom hvad siger du? Ligesom at Claus han opfandt Claus Vonderhys. Ja, ikke også. Det er det. Så kan man jo opfinde en til. Ja, det er rigtigt. Men du har også spillet sammen med Finn Nørbygård på et tidspunkt. Jeg har nemlig også lavet show med Finn Nørbygård. Ja. Det er jo ved at være nogle år siden. Men det er jo et show,
som rigtig mange mennesker husker. Og jeg får, om ikke dagligt, så får jeg simpelthen så tit mails fra folk, som siger, ja, vores VHS-bånd er slidt op. Kan vi ikke få det på DVD? Og det er der planer om, det skal komme på DVD. Men nu ved jeg i hvert fald, at TV2 Charlie, de sendte det jo her i efteråret i flere omgange. Så der har folk forhåbentlig haft krav med at optage. Når det nu ikke kan fås på DVD, så kan jeg da godt forstå, at folk er trætte af, at hvorfor de så ikke kunne få det der. Og jeg har gjort mit for at sige til dem, der sidder med rettighederne, om de på pokker, der ikke kunne trykke DVD, og så folk ikke kunne købe det. Men det er de så ikke, de synes, de kunne finde. Kunne man forestille sig, at der kommer en toer af Musik og Fis? Altså nu er det jo faktisk, nu skal jeg regne ud, det er cirka 16 år siden, vi lavede Musik og Fis. Og jeg vil sige, der er jo sket mange ting siden, Finn er gået for lidt. Og jeg har heldet mig mere musikken og teater. Altså, og jeg tror nok, jeg har det sådan, at det er rigtig, rigtig fint at tænke tilbage på, at vi lavede måske det årtis største show, mest succesrige show, og så sige, det gjorde vi, og det er vi rigtig stolte af. Men at begynde at lave to år, det tror jeg ikke, vi skal. Jette, hvad synes du, der er forskel på at præde for handicap og ikke handicap? Jeg ved, du har prøvet begge dele. Jamen, som jeg har sagt til dig før, så kan jeg rigtig godt lide at optræde på handicappet. Det er ikke sådan, jeg går ind og tænker, nu skal jeg ind og optræde på handicappet. Jeg gør jo egentlig det samme, som jeg altid gør. Men det, jeg godt kan mærke, der sker, at der kommer simpelthen hurtigere gang i festen. Altså, det er ligesom om, at der er sådan en, yes, det vil vi gerne. Og det er jo fantastisk for dem, der står på scenen og mærke. Og så har man også bare lyst til at give en masse tilbage. Kunne du forestille dig, at din nye plade kunne blive godt modtaget hos det handicappede publikum? Altså hvis jeg leder ind med min egen nummer, eller tænker du på Close to You? Close to You. Jamen, ja, det kan jeg ikke se, hvorfor den ikke skulle, egentlig. Nej. Det kan jeg ikke se, hvorfor den ikke skulle. Det er jo meget, altså det er jo noget meget øvrigt musik, og hvis man har bare lidt over på bagen, så har man jo hørt det. Da man var barn, eller også fordi ens forældre har hørt det, altså så. Så det håber jeg, det kunne være dejligt. Sølund og Carpenters, det synes jeg lyder helt rigtigt. Det her vil det lyder til at. Ja, tak. Men så vil jeg så lige sådan her til sidst spørge dig om to ting. Det første det er, det kan du fandt sammen med Claus der, var det ikke det, men det var noget med, fordi han jo selv, det havde jo slaget lidt om, at det foregik i en brænder, det er ikke rigtigt. Han sagde, det foregik i en brænder? Ja. Jeg skal lige ringe hjem. Ej, vi var ikke i en brænder, men det var på et værtshus. Det er fuldstændig rigtigt, men vi var der med vores center. Og jeg kan huske, at jeg tænkte, for jeg var nemlig nede på det spillested, for at høre en, jeg kender rigtig godt, der skulle spille dernede. Og der var faktisk flere, jeg kendte, der var dernede, blandt andet min søster og hendes mand. Og så kom der sådan en mand ind i sådan en, bordeaux læderjakke, sådan sort hår. Og han snakkede med min søster, og han snakkede med nogle af dem, jeg kendte. Jeg kendte ham bare ikke. Og så synes jeg, han så meget sød ud og meget spændende. Og så gik jeg op i baren på et tidspunkt, hvor han stod op i baren også. Og så sagde jeg disse ord. Åh ja, hvad skal man have at drikke, sagde jeg bare så ud i luften, og så kunne det jo være, at han svarede på det, det gjorde han så. Ved du, hvad han svarede? Det kommer an på, hvor stiv du skal være. Og så tog vi en drink der, det er rigtigt, men vi var ikke stank på karne. Nej. Og så blev så sidder du i kæreste, og så blev jeg også gift. Ja. Så gik det. Hvad kan vi ikke gøre? Og så kom grin, ja nej. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det gjorde vi. Og lidt lykkeligt til vores fasen. Forhåbentlig. Ja, det håber vi. Du har store børn, men ikke med Claus. Hvad har det egentlig været at være gennem skilsmisse og sådan noget? Ja. Og sådan noget. Har det ikke været frygteligt? Det er ikke sjovt. Nej, det er ikke sjovt. Det kan godt være, at det er det rigtige for en som voksen, men det er aldrig det rigtige for ens børn. Så det tager tid, og det bliver man nødt til at acceptere, at noget det tager tid både for en selv, men ikke mindst for ens børn at komme igennem. Og når det er sagt, så vil jeg sige, så tror jeg, at min skilsmisse hører til en af de lykkeligste. Vi har det rigtig fint sammen, min eksmand og jeg. Så på den måde, så er der ikke nogen, der går sådan i det daglige og lider under det. Nej. Hvordan har dine børn taget det? De har taget det rigtig godt. Du har talt med Sofie.
Hun har besøgt dig også. Og hvis hun vidste, jeg sad her nu, så skulle jeg garanteret hendes. Hun er i København nu, så hun er lidt langt væk. Og er jo i gang med at forfølge sin drøm om at synge og spille teater. Ja. Så hun har det godt. Det var ikke det, du spurgte om, men altså, de har taget det godt. Ja. Var det godt lidt specielt for dem, at de lige pludselig fik en papfar eller spædefar? Jo, det var det. Og ved du hvad, de havde simpelthen frygtet, at jeg fandt sådan en, der ville sende dem på kostskole. Og det må man så sige, det var slet ikke sådan en. Nej, og de har det rigtig godt sammen, Claus. Det har de. Så no problem, og han har jo en dejlig, dejlig datter, som jeg er rigtig glad for. Sådan er det. Nå, så vil jeg så her til sidst spørge, at du får drømme det hele sidste kamp færdigt. Hvis du sådan her til sidst kunne få en eller anden helt urealistisk drøm opfyldt, hvad vil du så drømme om? Hold da op. En helt urealistisk. Hvis den skal være helt urealistisk, så jamen, så skulle det jo være, at finanskrisen den på en eller anden måde stoppede, og at folk fik lidt mere mod på tingene igen, og at folk ikke mistede deres arbejde, og at den der sådan lidt gående at være lidt bange for, udgår det hele nu, at den forsvandt ud af vores liv, altså, hos os alle sammen. Fordi den synes jeg er der lidt, uanset hvor man kigger hen. Jeg håber ikke, det er urealistisk. Nej.